I dag der skal vi simpelthen klare nogle challenges, fordi at, det er torsdag, der optager det her, og der er kommet nye weekly challenges. Så dem skal vi lige have kigget på, men inden det, kode køen ind i iShoppen, så er I dejlige. Nå, hvor er I henne de her weekly week 3? Stage 1 of 3, land a trick with a driftboard, okay? Pister i Lonely og Polar, damage 10 sekunder efter man har brugt sådan en slipstream, ja. Skal besøge Happy og Shifty i samme match. Kaste den at flying disk tøj, og så gribe den igen. Explosive weapon eliminations og 5 forskellige våben. Jeg tænker, at jeg lige hurtigt tager et game det her først, hvor det hen, det er der. Så der var nok i squats, men så skal jeg lige have 3 explosive kills. Jeg tænker, det er nemmere i det her. Jeg tænker, at jeg lander lige Happy. Fordi så kan jeg også lige få... eller tage den der med fra Happy til Shifty. Så kan være, jeg kan finde driftboard et eller andet sted. Jeg kan ikke huske, hvor de er henne. Og der er blå RPGs det her, okay. Det var Happy, så skal vi lige til Shifty. Hvad ellers skal vi ikke finde en boombo også? Er de ikke med i det her? Det håber jeg. Så har vi besøgt Shifty. Jeg kan også sgu ikke bare meget damage skulle gøre. Hvis jeg nu bruger en slipstream. Og... jeg har ikke set en mand af en eller anden grund. Jeg kan ikke finde nogen. I er nok i tiltet. Men hvis jeg bruger en slipstream og så lander på en. Så giver ham noget af det der damage. Ja, jeg fik en. Og kan jeg lige ramme ham igen. Sådan. Perfekt. Så burde det være nok. Det er jo heldigt det der med. Og han ramte sig selv, hvor er det? Den gør han ikke det. Ah, du han så. Så må han fandme ramte det første ham, ikke? Åh oh, shit, den skal jeg ikke ramme sig i den der, det tør jeg ikke. Jo, du kan godt, men det er hans væk. Så ja. Da, ja, jeg var lidt fucked det. You hate to see it. Flying disk. Der, og så skal jeg... nej, hvad? Hvordan skriber jeg den igen? Jeg, okay, jeg greb. Den røg bare tilbage til mig. Okay. Det gør en frisbee altså ikke? Nej, det synes jeg heller ikke rigtigt. Det går den. Nogle gange. Det er en boomerang. Hov, jamen, det er også det, jeg tænkte. Jeg kaster den der, ja. Jeg ramte den ind i en bygning. Jeg prøver lige at se. Rører den sådan lidt tilbage, måske. Ej, den stopper sådan langt. Hvad gav du den så før? Jeg ved ikke, den røg tilbage til mig på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige, hvordan. Skal jeg kaste den højt op måske, og den så... nej. Ja, nej. Jo. Ja, sådan der. Det går du bare til den. Prøv lige at kaste den igen, jeg vil gerne se animationen. Prøv at kigge mod mig og kaste den. Nå, jeg ved ikke. Prøv at de fighter bare ude for de der, dronerne der. Jeg har fået en kiste mere nu, Fie. Jeg har fået en kiste mere. Godt, nej, nu har jeg 4. Let's go, champ. Sådan, nu har vi, du er nummer 5. Er der flere hernede? Jeg har de 2 sidste, så. Okay, jeg har også en her. Nem challenge. Wow. Skal du lande et trick? Er der et driftboard der, eller hvad? Ja, det, skal man bare lande et trick? Ja, et eller andet trick. Bare lave en lille rampe her, så kan du bare flyve op over den, og så... jeg tager lige den der sniper der. Okay. Kan man ikke også bare lige lave sådan en salto eller noget? Det tror jeg godt. Bare du lander. Det er det eneste, der er afgørende, tror jeg. Oj, det her rap her, det ser grimt ud med på det her skin. Ja, det er det rinder. På driftboardet. Hvad er det for et rap, du? Det er meget fedt. Det er det der i shoppen nu. Nå, ja, den bruger jeg også. Den er lidt, jeg kan bedre lide den end det der andet lava skin der, fordi det bevæger sig ikke så meget det her. Nemt. Jeg sidder fast under den her trappe. Kan man bare, er det, kan man bare gøre sådan her? Okay, jeg skal lige boost også. Bare lave en salto eller noget. Jeg har jo gjort den. Ja, jeg fik den også. Hvor er ham den anden? Jeg kan høre om han er her. Ja. Der var han. Han død. Han low air, nice. Han vil have... oh, det var mig. Okay. Skyder lige ned den der trap? Ja. Drab også ham med en trap. Hey, what? What? Vi er også et hold nu, ikke? Jamen, det er også det, vi er pink. Vi er kæmpe squad. Med to mand. Yes. Det er bare irriterende, det kan jeg så ikke se nu, fordi jeg spiller, men at hatten den er sort, det passer bare ikke til noget resten af skinnet. Nej, det ville også være for meget, hvis den var... ja, måske lidt. Hvis den var pink eller hvid. Oh, Kobe! det tæller du for som explosive animation, gør det? Det tænker jeg. Nej! Så laver han ikke på mig. Han er virkelig low. Skal jeg nemlig gøre det? Ja. Nice.
Fik du den der elimination nu? Ja. Jeg er lige ryggen på dig. Nej, den ene har en shotgun, den anden har lidt par afstand. Har den? Jo, nå, den ene er. Høj! Nå. Hallo? Nice. Hans ven kommer også, tror jeg. Jeg har brug for shotgun skud. Lad os have en turret, eller ham? Nej, nej, nej. Hvad fanden sidder han med en turret? Oh, what a big guy! What can... Nå, han ved, vi lige har været i kamp. Hvorfor går han ikke i den, mens han ved, vi er svage? Ja, yeah, så heller ikke. Han skjolder. Han død. Oh, Yuri. Han havde ekstra skjold. Det er dejligt. Spændende strategi, han er i gang i. Nå, vi skal til Dusty. Oh, der er en mere her. Fucking hell. Herovre. Hvorfor så mange mennesker? Er det selvfølgelig en challenge igen, men altså... Han er low. Hvorfor? Han er død. Der er et hold, en af mere, der kommer. Nej, der kommer et hold mere. Han gør det kønt. Jeg lander oppe, og så kaster... Jeg har ikke granater her, men jeg tror, granater. Der er ikke mere, der lander der. Der er en, der er low. Der er en, der er hvid. En er også. Nice. En er ramt en del. Der er en død. Der er en mere. Nice. Hvor meget skade var det, man skulle give? 200. Der er også en crotch crusher. Crotch crusher. Skal vi lige gå op og tage den? Ja, det gør det. Over kanten her. Meget 3 sekunder, det var spørgsmålet. Okay, den burde klare. Og kun to af mig. Den der. Og registrer den ikke. Det er et skidt sted, det her. Den kan ikke registrere for mig. Okay, vi fælder. Kan lave rampen højere. Bare kør væk. Jeg laver sådan her godt. Laver den her. Nej, det gør jeg ikke. Fuck. Så skal jeg bare lige lande den. Perfekt. Kom så. Vent. Okay, jeg landte. Åh, lol. Perfekt. Klarede du den? Ja, perfekt. Jeg landte på vores rampe. Nå, vil du... Ja, det er selvfølgelig en smart måde for jer at tegne på. Jeg skal, tænker, det tæller vi. Men den er svær at få ud af, den igen, tænker jeg. Hvor er der folk hen? Jeg vender rundt her, det kan jeg ikke vel. Nej. Du er simpelthen bare fløjet. Jeg prøver at vende rundt, det gider den sgu ikke. Jeg kommer ud af den igen. Ja. Okay, lort i Discord, eller... Ja. Hvordan er det bedre nu? Ja. Perfekt. Hvad skete? Jeg har ændret... Sådan vi er i Vesteuropa i stedet for Mellem-Europa. Mm. Vældig snyk. Mm. Jeg har fundet ud af, at nogle gange, hvis det går helt galt, så skal man ændre til Hongkong. Nå, de er sindssygt søvere. Åbenbart. Jeg plejer... Det er faktisk simpelthen, når man har en bus på, når man søver. Ja. Jeg plejer at have 3 streger på Hongkong søver. What? Og det giver ingen mening, for det er fucking langt væk. Åh, der kommer en. Jeg ramte en med en sniper. Tæller. Kom ind mere. Tæller det. Jeg tæller det. Jeg har klaret det nu. Jeg vil lige have sin vens loot. Han har skalet ham der. Han er ikke meget liv. Nej. Prøv at lægge de skyder, så skal de der. Oh wait, what? Han har fået... Ja, han har fået skjort igen også. Han er død nu. Nice. Bap. Bap, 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 bap. Der er stort skjold her også, hvis du... Ja. En ramt 0-60. Graffiti dame. Det kommer også til at gå rigtig ondt, det der. Det er en knock-the-fall. Det kommer også til at gå ondt, det der. Hit it! Vældig snyt. Bodom, bodom, bodom. Se nu, for nu peaker vi. Og vi klarede challenges. Og vi... Jeg fik 7. Og vi... Jeg fik også 7. Oi! Og vi klarede begge to dem med quarten og alt muligt andet. Destroy opponent's structures with a vehicle. Ho! Hvad? Hihi! Jeg sætter party... Jeg sidst på den der flying disk. Ja, det er rigtig, den kan jeg lave for dig. Jeg lander indgang. Og sådan en, man ikke gider have party sidst på, ikke? Men det burde man nok have gjort. Jo, ja, jeg synes, man bare lande hver sit sted. Nå, kunne man egentlig ikke på det her? Jo, tror jeg. Så er du, ja, så har du været væk sted, ja. Og det skal vi lige huske til næste gang. Ja, true.
Det havde jeg slet ikke tænkt over. Jeg tænkte bare sådan, at du bare kunne have noget derude uden mig. Jeg laver lige noget fornuftigt, mens jeg venter. Sådan, nu. Jeg fik også Lawrence Padalamaen, så. Jeg klarede lige din challenge, mens jeg ventede på dig. Nå, frisbeen. Ja. Og der har været folk herovre. Men vent, det kan, vi behøver ikke at lande, tror jeg. Vi skal bare lige runde, ja. Har du lige... Ja, jeg har været der. Det kan godt lide, at de rører op i luften efter det. 6 HP. Øj. Det er en quick edit. Ja. Har du egentlig, du har ikke sådan reset edit på scroll her? Åh, fuck. Jesus Christ. Det er ikke det her, vi har brug for, lads. Det er bare rart. Jeg står bare sådan rundt. Wow. Nå, det er selvfølgelig uheldigt, så. Jamen, det kunne så have været lidt lige meget, ikke? Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Jeg mangler at destroy opponent structures with the vehicle. Og hvad for en mode er det? Den her. Hvor den anden? Okay, hun har grimt tænder, what the fuck? Det er ikke tænder, det der. Nej, hvor er det ud? Hvor er det grimt tænder, hun har? What the fuck? De er jo ikke tændet der, de kan jo ikke tænde på at vide. Nej. What the fuck? Okay, til andre skins tror jeg emoten er god. Hvad hedder det? Vest. Og der. Ramte en gang. What? Ej, han brugte impuls. Okay, maniac. Wait a minute. Jeg går ned i kælderen, så smidt. Jeg kunne have. Jeg fik den der. Jeg fik den også. Sneak. Flinten nok. Det er måske ikke lige det, jeg håber på. Er der et våben her? Våben. Nope. En anden AK og... Det er mine våben. Det er lige så lort. Jeg er et af liv, nogle af dem. Det er det værste af det. Jeg har bare ingen match eller noget ordentligt våben. Våben for okay, hvor sidder han henne? Det er ikke fornuftigt. Okay, han sidder op på det. Kom fra. Okay, what? Okay. Er der egentlig et hemmeligt... Han er med battlestarten her. Hvad hedder den egentlig? Peace out. Ja. Skal lige se. Om der er en hemmelig... Har du klaret din challenge? Har du mangler... challenge? Mangler et eller andet, gør det ikke? Explosive. Ja, okay. Må se. Ja, den er god, Signe. Den er rigtig god. Hun er også meget hvide tænder. Ja. Det er Firmino, det her. Ja, det er Bobby. Bobby, man. Det er jo en lukket koncert, det her. Mhm. Jeg ligger ned ham sammen med... Yeet ham! Vældig nice. Mate, er du fanget? Hvad mener du? Ej, bare se, kom her ned. Er det bare fanget? Han er fanget. Han skal selvfølgelig hoppe par gange. Jeg tror, han er ude. Han er ude, okay. Han hopper bare rigtig. Han er ikke meget liv, lad mig sige sådan. Jeg står et utroligt dårligt sted her. Jeg er blevet heavy sniped i ryggen. Okay, jeg vidste ikke, der var en bag mig også. Are you fucking kidding me? Hvad laver han der, den her lort og muser med mig? Nu kan du have en shotgun, men du begynder at skyde ham med din pistol. Hvor er han? 5 sekunder. Hvor er du? Jeg er lige der. Der. Nej! Nej! Gud, nej! B-hop. Han bygger mig ind her. Sådan er jeg. Nå. Du hopper simpelthen under. Vent, hvad? Kan jeg lave en emote eller noget? Nej, det tror jeg ikke, du kan. Ellers vil jeg B-hoppe den. Nå, wow. Det tror jeg ikke, du kan, desværre. Hold nu kæft, det tager lang tid, det her. Det var da helt vildt. Den skadede kun én par gange. Der var man lige lidt mat, ja. Skulle være lige oven på den der stakke biler der. Okay. Giver den, hvad hedder det... Kan de give skjold, de der droner? Nej, de giver bare våben. Blå eller op efter. Oh shit, mit våben. Den her stabel af biler, var den ikke nede ved Moist engang?
Så var der sådan en stol ovenpå en masse spil. Jo, det er faktisk rigtigt. Lidt moisty. En bold, der er to bolde her i mig. Jeg har ingen shotgun. Jeg tror du mener to, altså som... Ja. Oh, ej, ej, en rammer den RPG. Jeg glemmer, at jeg ikke har nogen shotgun. Lige overlevet. Jeg er nok. Lige hurtigt, jeg skriver mit inventory. Nice. Manden er nok. Kom over. Fisk med låg. Ui, han død. Nice. Jeg havde lige til lærken, jeg ramte min mus. Det var hørt. Hvor meget har, HP har du helt præcis? Jeg har 48. Okay, jeg har 46. Eller, ja. Lad os hende, der sætter. De er på dig. Ja. Kommer. Ja, men de tror jeg alene. Så du kan bare tage dem bagfra. Der er en over dig. En nok herovre. Nice. Nice. Og en chok. Ui, der var chokken. Hello. Ja. Nice. Nice ting. Nemlig. Okay. Wow. Jeg vil åbenbart... Nej, what? Rammer i hovedet, hvor jeg snipe væk. Han er low, ham der, nice. Han er bag mig. Han er drum gun. Han er også spidt. Ja, jeg vil lukke lige. Drum gun, boost drum. Er han inde i huset? Han er død. Han er død. Åh, oh, nice. Han har 100. Det var, hvad jeg rammer den ene af dem. Åh, han er low, han er low. Ja, han ramte en damage driver. Ja, men jeg har også ramt ham bagefter. Åh. Jeg kan ikke bygge! Det kan jeg ikke. Kan jeg ikke bygge her? Nej, der er mange steder, du kan bygge her. Han er en skjold. Han er død. Hej! Nå, hun lige rebooter. Alt min puls skal ned. Ja. Med mig med en bold. Jeg er ikke rigtig lige klar til at tænke ud, når jeg kommer op. Nej, okay. Han er ikke god. Det er fint. Han er nok. Not FBI, open up. Okay, der er en chok chok til dig. Han er også lov. Hvordan satte du der bare af den der? Ja, ja, ja. Han er død. Ronaldo 7 beef? Nå, det var en anden, jeg troede det var ham her. Nå, okay. Åh, oh, fuck! En hos mig. Ah, okay. Han gik ind i min boks. Han er brugt røde. Det gør han så nu. Nå hvad? No. Han er under. Han skaler mig så lige hovedet, da jeg kommer ned. Han hoppede ned på mig! Nå, du fik ham. Nice, okay. Men jeg tror måske, der er flere. Jeg kommer ned til dig. Hans ven kommer nu. Jeg kan høre. Kommer ud foran tid. Der skal jeg på shotgun, så ingenting. Nå. Jeg var rammer dårligt. Ja, han har ramt 105 om den ene. Åh, oh, det var close. Spark over. Lad os, ja, jeg skal gå med. Ja, over i hovedet. En nok. En over ramt meget. Åh, oh, den her. En død her. Der er en mere, ikke? Jo. Jo. Nice. 130. Bare. Gør dig bange. Han har ramt for flere skjold. Han nåede ikke at choppe. Han prøvede at traps mig, men det lykkedes ikke. Han er nede. Nice. Så har vi ligesom signaleret her. Åh, oh, der er nogen lige ved. Åh, oh, dem! Jeg troede, det var dig, der var der. Nope. Åh, oh, fuck, han er lige på mig. Jeg er langt. Han har trappet ham, ja. Han er i mig lige. Han er nok. Han har jo dig, okay. Han er ramt, skjold. Ej, han var inde i min boks. Fuck. Ej, han fyldte. Nej, han fyldte mig.
Det gør han nok lige om lidt. Det gør han nu. Get him, kønne! Skoft! Men du gør godt him. Du bliver nødt til at pille mig. Han sætter mange traps. Fuck ham. Ah, der var en trap. Han satte en trap der! What? Ja, han satte rigtig mange traps. Hvorfor? Der er inde i min skud, der rammer. Så du kan over this. Oh, nice. Jeg lander over. Helt oppe. Nej, han kom ned for mig. Han er lige derinde. Han er gået opad. Fuck. Ah, det ser sort ud. Ah. Nej. Kom igen.